Ja. Bare rulle, det bliver kort. Ja, det tror jeg nu ikke, Esme. Og det bliver ikke så kort, som du tror. Det bliver ikke så kort, som du tror. Det bliver ikke så kort, som du tror. Og ja, det er sandt, at det bliver ikke så kort, som du tror faktisk. Og bare rulle, det bliver kortere, end du tror. Og det gør det faktisk. Det har du sagt mange gange. Det er ikke kort, som du tror, faktisk. Og tak for i dag. Nå, her snart. Slut herfra.